det startede faktisk sådan lidt tilfældigt. Vi er jo med i sådan en stor Facebook-gruppe, som hedder Tomatentusiaster. Og derinde har de navn medlemmer, som har holdt en tomatfest over Sjælland. De sidste, jeg ved hvor mange år de har holdt det. Men de kunne sådan holde det jo. Og så søgte de navn anden, der kunne holde den her tomatfest. Og der mente min veninde, at jeg har der lige et steg, hvor vi kunne holde sådan af jo. Så de takkede der med, og så ved de jo med min erfaring fra hotel- og restaurationsbranchen, at det springer der bare over. Altså. Så det gør jeg jo, men der gik jo ikke mange sekunder til, at så har jeg udviklet et tomatfestivals i dag i stedet for. Fordi at bo her i Åland, og sådan lidt uger den anden side, så synes jeg jo ikke, det gør noget, hvis der lige skulle ske lidt med. Og det var faktisk sådan et tomatfestivals i dag, den opstav. Jeg har de sidste par år og hobbyplan lavt og sol. Tomatplante blandt andet. Tomater har været af hoveddel, men jeg har selvfølgelig også sol- og gurkplanter og pæffefrugter og chili og sådan noget. Ja. Men flest tomater. Sådan, jeg tror, jeg har 22 sorte i år eller sådan noget. Vores sidste år har jeg vist omkring de 50. Det tager jo om sig sådan noget tomatværk. Jeg har jo nok selv lige omkring, ja, jeg har talt om, lige omkring 103 forskellige slags tomater i år. Så der er noget, der er. De fleste af dem aflever frem, men ellers så bytter jeg mig til fri ind på Facebook, og en sjældent gang imellem, så køffer jeg mig også til dem. Man kan jo også bruge køffende tomater og tage frø af dem, hvis man er næsten sikker over, at det, den er frøkonstant. Ellers kan man jo bare fremavle den til den nat. Så det meste er bytte købmand mellem en anden af de frø, jeg har. Og så har jeg selvfølgelig nogle planter fra min veninde, Rebecca, som har taget med det ligesom i den her. Så tomatfestival blev til navn. Ja. Altså, når vi er tosset med tomater, så er vi tosset med tomater. Og hvis hun lige har et navn, som jeg lige mener, dem skulle jeg da have, så har jeg sikkert navn, hun skal have. Det griber jo om sig, sådan navnet også. I hvert fald for mit vedkommende, er så god til at begrænse mig. Så var det startet med... Det hele startede jo tilbage i Frifelt, med en ganske almindelig lille hav og 700 kvadratmeter og et lille drivhus og 5 kvadratmeter. Ja. Så bare den, vi sidder lige nu, er jo 18 kvadratmeter. Ja. Og der er jo alt fra tomater til meloner og agurke. Agurke er jo så begejstret for agurke, fordi der findes så ualmindelig mange sorter, som folk slet kender til. Så det er et usædvanligt, at jeg har 50 forskellige sorter af agurk også. Altså, der er jo en masse her, men en der andre drivhus, der er endnu med i, og så er der tre drivhus, hvor der kun er agurk inde i, med i Brachme. I år er det lykkedes med at have nok agurke og tomater til, at jeg kan se larme i en lille båd heroppe ved vej. Men ellers så før, så er det faktisk lykkedes mine børn at spise agurke fra 100 agurkplanter. Og så kunne vi lige få lov til at sylte lidt og gemme til at vente. Du kan jo næsten ikke sige tomat, og så et sige, og aubergine op for den sags skyld. Tomater, aubergine, pæffefrugter, chili og basilikum. Og så mozzarellaost. Ja. Så er vi der. Altså, så har du det her tapasbog, som du kender ned fra Spanien og Italien. Så skal vi selvfølgelig have noget rykket pølse. Men så er den der. Altså, så har du, så du kan lave de her fantastiske retter og alle de her fantastiske tomatsalater og sådan noget, de laver den af. Og så en god flaske rødvin. Ja. lørdag og søndag her den 2. og 3. september der holder vi tomatfestival her i Burkal, hvor alle er velkommen til at komme ganske gratis. Og så kommer Claus Ildsø ud fra Ildsø Go og holder foredrag om alt, hvad han sådan lige kan komme i tanke om, og spændende ting, og selvfølgelig også lidt om tomater.
Og så har vi konkurrence med årets største og mindste tomat, hvor vi har været så heldige at få sponsoreret en masse gaver, præmie til de her folk, der har den største og den mindste tomat vægtmæssigt. Og så kommer der store smagsbog, hvor man kan tage sin tomate med, så vi simpelthen kan få nogle tomater og smage, fordi det er jo derfor, at vi alle sammen mødes, fordi vi er begejstret for tomaterne.